Velkommen til rejseprogrammet.dk, rejsefilm fra hele verden. Tilbage i 1644, der var en jæger på vej rundt herude. Han fik skudt et rensdyr, men det blev kun såret, og i dødskampen, der sparkede det noget op. Og det sparkede op, han kiggede på det, det var en stor sten, og så opdagede han, det var kobber. Og det er historien om Røros, for det var kobberet og hele det fund af kobber, der har været i området, der gjorde, at byen eksisterer i dag. Røros er en rigtig hyggelig by. Den er næsten som et postkort fra Vinter-Norge med sine snefyldte gader og farvede huse. Husene er bygget i træ, transporten er en spark, og Røros kirke er både gammel og smuk. Hvis man køber et hus i Røros, så får man faktisk et farvekort med i handlen. Og det er kun de farver, som fremgår af farvekortet, som man må male sit hus i. Røros kirke er en smuk kirke, når man står og ser den her i snelandskabet, så gør den sig rigtig godt. Men der er også en masse spændende og god historie omkring den. Den er bygget af selve mineselskabet i Røros. Men ud af det, så byggede de den rigtig grandiøs. Den er faktisk den tredje største kirke i hele Norge. Der er plads til 1600 mennesker. Men hvis man spørger de lokale, så siger de, på en normal søndag kommer måske 20-30 mennesker. Når man i dag kigger på kirken, så kan man helt tydeligt se logoet for mineselskabet, de krydsede hamre. Man kan også se symbolet på kongen Christian den 7. Det var godt nok danskernes konge, men dengang var Norge jo en del af Danmark. Når man nu ikke ser nogen kors, ingen krucifix, så kunne man måske fristes til at sige, det var pengene, det var kongen, og ja, så var det også Gud. For byen ikke skal blive dødt museum, så har man faktisk bopligt, og det vil sige, køber man et hus, så skal man bo her. Den eneste undtagelse, det er de fem huse, der ligger heroppe. De er helt små, de er fugtige, der er ikke nogen strøm, der er ikke noget rindende vand. De plejer at tilhøre minearbejderne, og der er ikke nogen, der bor. Men i alle andre huse, der bor folk, og det gør også, at Røros faktisk er det levende museum. Om sommeren er husene åbne, men her om vinteren der er de faktisk lukket. Der er heller ikke noget inde i dem, så det er nok fint nok, at man bare lige kan kigge lidt ind ad vinduerne. Om vinteren efterlades sneen i Røros gader, så der er ikke slud, der er ikke grus, der er ikke salt, der er ikke noget af det djævelens værk, som vi har på vejene i Danmark. Sneen ligger helt uforstyrret som en tyk og beskyttende dyne over byens billedskønne gamle træhuse. Vi kan vandre lidt rundt i Røros og se alle mulige af de gamle bygninger. Og det er simpelthen så hyggeligt en lille by. Men nu er der også blevet tid til at komme ind på en café og få, vi får sig lidt varmt. Røros har rigtig mange hyggelige caféer og spisesteder. Når sneen daler ned, er det meget fristende at sætte sig ind i varmen og nyde en kop god kakao. Mange caféer som Thomasgården er indrettet i de gamle huse, så det er næsten som at træde ind i et museum eller ind i et galleri. Der er rigtig mange kunsthåndværkere i Røros, og noget af det her, det er jo så keramik. Der er også nogen, der laver det i træ og i sølv. Der er i det hele taget rigtig mange forskellige små butikker, man lige kan gå ind og finde. Måske souvenir, måske bare lige julegaver, fødselsdagsgaver, lige hvad det er, man har lyst til. Blandt alle Røros håndarbejds- og kunstnerbutikker er det svært at vælge. Men prøv for eksempel at kigge ind til sølvsmeden, der laver smykker inspireret af de gamle vikingers kunst. Sneen den daler stadig ned op fra himlen, men solen er gået ned og mørket er ved at falde over Røros. Til gengæld så kommer alle
lysene inde i butikkerne, inde i husene frem, og er en særlig hygge over byen her om aftenen. Rejseprogrammet.dk. Det er gratis, det er dansk, det er levende billeder fra nær og fjern. Rejseprogrammet.dk. Det er rejsefilm fra hele verden.